I år har vi flere historiske begivenheder, blandt andet 100-året for genforeningen, 80-året for Danmarks besættelse og 75-året for Danmarks befrielse. Men i denne udsendelse skal vi opleve, hvad den danske sangskat har betydet i forbindelse med disse store årlige begivenheder. I år var det også sådan, at det ligesom om den danske sangskat blukkede op igen, i det man begyndte med temaet Syng sammen og ikke mindst morgensang. Men i den her udsendelse, der skal vi høre om Erik Harbos nye CD, som han har kaldt Der er et land, genforeningen og befrielsen. Så jeg vil gerne sige velkommen til dig. Tak skal du have. Erik Harbo har i 34 år været tilknyttet Det Kongelige Teater som operasanger. Han har desuden været og er stadig en stor sanger, at fortolker af danske sange. Erik Harbo har en stor kærlighed til den danske sangskat, og det gør sig også udslag i hans arbejde med Blikkerselskabet. Men når vi nu sidder her og skal opleve den nye CD, så er det oplagt at spørge med henblik på din store interesse for den danske sang. Hvordan er den egentlig opstået? Jamen, den kommer jo fra, jeg var ganske lille. Og jeg kommer fra hjem med klaver, det skal jeg altså ikke skjule, og det er der ingen grund til. Jeg havde nogle søskende, der spillede klaver, og jeg havde far, der var kirkesanger, og en rigtig god tenor, og en mor, der elskede sangbog. Hun sang egentlig ikke særligt godt, men hun kunne alle sangene. Så når man sang forkert, så blev man rettet lige på stedet. Ja. Så det føler helt naturligt, at det fik man ind med modermælken. Når du nu nævner den danske sangskat, og jeg ved, hvor meget du elsker den, og du er jo kendt over det danske land, som tolker af den, så kunne jeg godt fristes til at spørge, er der en sang i højskolesangbogen, der betyder mest for dig? Det vil jeg slet ikke påtage med at sige noget om, fordi som jeg har sagt så tit, den sang, der er bedst, det er den, man sidder og synger i øjeblikket. Og vi har så utrolig mange digtere, som begynder at skelne imellem den og sige, at det der, det er meget bedre end det der. Det ville jeg ikke finde naturligt. Men det var sjovt at vælge ud til den her. Ja. Fordi det hele stammer jo sådan set fra, at jeg ikke kunne undgå at få en stor interesse for besættelsen og også for genforeningen. For ikke alene så oplevede jeg jo krigen, så gammel er jeg. Og det er altså et resultat i, at jeg er i 85 udgav denne her. Ja. Og så må jeg jo indrømme, at nu kan jeg jo nok synge nu, men det går ikke hen og indspiller en hel masse sange. Så jeg har selvfølgelig taget mange af sangene fra den plade, og så lagt ind på den CD'en her. Og så har jeg delt dem op i nogle afsnit. Det første afsnit, det er Danmark, land og sprog, og det er ganske naturligt. Fordi det, så bliver det jo sådan noget som den her. Mor smiler fager den danske kyst, og breder favnen, når solklar bølge, og sommerskyer og skib med lyst, står sundet ind i hinandens følge. Og Kronborg luder ved Sjællands port mod hvide skuder, hvor lyst, hvor stort. Og selvfølgelig er det blevet lidt mere kortåndet, end det var engang. Men jeg synger jo stadigvæk, ja, og elsker at synge, ja, så du får det på den manier, som jeg kan nu. Ja, men jeg synes... Det var jo altså V. Jensen, han foregriber med denne sang. Det er jo en hjemvesang. Han kommer sejlende ned deroppe ved Øresund, og så ser han Kronborg dukke op. Så det er sådan set alle udenlandsdanskeres sang. Og så er det, han fremtryller for vort blik, hvordan det var indtryk, det giver på ham. Og at danskerne før jo, så var vi jo, altså, vores sjæl, den gik mod søen. Den stundede mod søen, som man siger. Og vi elsker også vindens rissel i Danmarks korn. Og når vi så kom i tanke om det, så var der så mange, der vendte sin skude og vendte tilbage. Og det har han gjort nu her. Og så sejler han ned forbi Kronborg, og han taler om, der driver høduft med krødret vind. Og han taler om
vores gamle landeveje, alvorligt taler ved Alfarvej med grønsvær, tækket de gamle grave. Og han slutter sig med det EU-væsentlige, at med hånden former er åndens sprog. Det er altså selvfølgelig vigtigt. Han siger, med flint har oldbunden tømret kriget, og hver spånd, du finder i Danmarks jord, er sjæl af dem, der har bygget riget. Det er jo meget store og stærke ord. Nogle af disse ord har jo allerede Thyre Larsen haft fat på mange år før, og mange, mange andre digtere har haft fat på dem, fordi Danmark i årene forud herfor har gennemlevet så utrolig mange ting. Vi har jo vores sønderjyder, og vi har den sønderjyske sag, der sådan set hænger sammen med 1848 og den første Slesvigske krig, og også med den grundlov, vi får kort tid efter, som gør Danmark til et frit land med et, om man så kan sige, et senat, med folket, der får lov at råde. Og det blev efterhånden til flere og flere folk. Det var jo ikke så mange i begyndelsen. Men der var så mange digtere, der skrev nogle utrolige sange om det allervigtigste, sproget. Og det er jo det danske, der hele tiden betones. Den danske sang er en ung, blond pige. Ja, det er jo fortærsket i allerhøjeste grad. Men det er jo i virkeligheden måske meget smukt og meget rigtigt for os danskere at sige sådan. Og det dukker jo så op i mange af de næste sange, og allerede Blikker har jo utrolig fat på det, når han siger, kære æs du fødeland, sødt er dit navn. Det bliver sang nummer 2 på CD'en. Det må jeg jo gøre for, med den med alt det, jeg arbejder med Blikker, så vil det jo være naturligt, at jeg også tog ham med. Så synger hans ord om, kære æs du fødeland, sødt er dit navn. Og det var han taler om, den, ikke om den Sjælland, men han taler om den blomsterløse vang, om lyngen, og derover hvor han er født. For hans fødestavn, det er jo det jyske land. Og på den måde, så kommer jeg så igennem. Altså først et afsnit med sproget og Danmark. Og der er jo klart, der er nogle bestemte sange, der skal ind der. Og det er jo også nogle sange, der kommer til at stå her i alsangsbøgerne. Ja, og for det, jeg kunne godt tænke mig, hvis jeg må afbryde dig, fordi du lavede jo den der LP i forbindelse med 40 års jubilæet der i 85. 85, ja. Og der var I vel lidt sådan, hvordan kom jamen den? Altså, hvis du tager højskolesangbogen, som ligger her, ja. Den kunne jo ikke under krigen, der opstod så mange nye sange, ja, som den slet ikke kunne få med. Vi skal helt frem til 51, før man får råd til at lave en ny højskolesangbog. Pludselig står der 14 nye sange, skrevet under krigen. Der kom simpelthen så mange sange, jeg har tilladt mig her at tage nogle noder med. Her, fra 39, flaget er fra 40 faktisk. Et flag er smukkest i modvind, som jeg selvfølgelig har med på pladen. Og for ikke at tale her om Mor Danmark, som jo er med Mogens Lorentzens utrolige tekst. Tre vers, der lige giver os landet, folket og sproget. De tre ting, som er så væsentlige. Og Risagers dejlige melodi. Risager, som jeg jo kendte fra konservatoriet. Han var jo konservatoriedirektør, da jeg gik derinde. Og så var der også den her. Jo, så selvfølgelig kommer vi i 45 frem til denne her meget berømte sang. Danmark frit. Ja. En lærkelette. Det skal vi jo høre lidt mere om lidt senere. Men jeg kunne godt tænke mig, fordi hvad betød sangen under krigen der, hvor man havde... Jeg vil også sige, hvad betød de faktisk i 1848 og fremad? Hvad betød de for sønderjyderne? Det var en hel masse sange, som blev skrevet grundigt blandt andet, og som virkelig blev brugt. Moders navn er en himmelsk lyd fra 1837. Allerede fortæller Grundtvig om modersmålet, som det her rosenbånd, som store og små omslynger. Det er nok værd at tænke den sætning lidt igennem. Det er rosenbånd, som små og store omslynger, fra den lille baby til det gamle menneske, der stammer disse digte og poesier ud i sin hukommelse, fordi han en gang havde lært dem, hans modersmål. Og det er det der modersmål, som flyver, siger Grundtvig, fra Øresund, og så til Sønderjylland. Og for at nævne en anden fantastisk sang,
sang af Grundtvig, som han skriver der i 50. Efter isteslaget, det var en sommermorgen, endnu før det blev dag, der ybedes på heden et Holger Danske slag. Nu skal Holger pludselig ind i billedet, fordi nu er jo danskerne der i kamp med, ja, Slesvig-Holstenerne, jo også i nogen grad med tyskerne og østrigerne. De var nu begyndt at trække sig tilbage, heldigvis, ellers havde vi jo slet ikke vundet. Men de havde jo selv revolutioner hjemme i deres lande, i Berlin og sådan. Så pludselig var det jo Holstenerne, der i nogen grad stod for det selv. Men der er, de har det her fantastiske vers, der hedder Guds fred med vore døde i Danmarks Rosengård. Guds fred med dem, som bløde af dybe hjertesår. Det er jo ikke nogen i Rosengård, der hvor de døde ligger. Men Grundtvig bruger jo sproget. Han siger så, hvor kærlighed med alle, de store og de små, som ville stå og falde med løven aske grå. Og det er jo så Istedløven, der her taler om. Den berømte statue, som stod inde ved Christiansborg, men som så blev flyttet til Flensborg. Og i dag så står i Flensborg på den rette plads, hvor den også stod oprindeligt. Så blev den flyttet til Berlin, så kom den tilbage til København, og så endelig for nogle år siden, så kom den tilbage til Flensborg. Disse ord her, Guds fred med vore døde, det var jo dem, som Christian den 4., Christian 10. Ja. Brugte, da han vendte tilbage i Folketinget og skulle holde sin tale i 1945, hvor det hele kunne åbne igen. Og så er det, han siger dette vers for at mindes dem, der led i krigen og døde. Og det var jo mange. Det var jo lidt flere, end vi egentlig tænker over. Men jeg kunne godt tænke mig, fordi når jeg nu har siddet og læst alt det, du har skrevet, at vi skulle lige have på ord om det der altsang. Hvad betød det for folket? Ja, det kommer til at betyde rigtig meget. Hvem der egentlig sådan kom i tanke om, det kan stadigvæk være svært at finde ud af. Men i hvert fald begyndte man i København, og man begyndte for at få et spær med at samles i grupper og synge. Og det bredte sig lynhurtigt ud over landet. Og min egen far ledede sådan nogle sangstævner i de små byer rundt om, der hvor jeg er født, i Sydjylland. Og hvad sang man så? Jo, det var jo ud af højskolesangbogen. Og så kom der også meget hurtigt de her gode sangbøger, ja. Nemlig Altsangsbogen her fra, ja, 40 år. Og det er danske fædrelandssange, der, ja, står her. Og den blev så, da Christian den 10. i 40 år fyldte 70 år, så kom den her, ja, kongesangbogen, som sådan set blot er en forlængelse af Altsangsbogen, med en masse billeder af de kongelige, ja, Frederik den 9. og Ingrid, som var senere konger og dronning. Det smittede jo også af på sådan alfa hen i vejen, ja, den by, hvor jeg kom så meget, hvor jeg gik i skole. Ja, de begyndte jo også at lave sangbøger, ligesom mange andre har gjort det. Så kom den her sangbog, og tro det eller lad være, den blev trykt i 1.900.000. Så der har været sunget meget efter den også. Og det var jo ganske almindelige danske sange. Men det betød jo meget, men på et tidspunkt, så blev det jo ligesom forbudt, ikke? Og så var det jo så igen. Ja, helt på 43, ja, så forbød man simpelthen stævner, at danske måtte mødes. Ja. Og så gik det i sig selv, og det var der ikke noget at gøre ved, for det var jo en besættelsesmagt. Ja. Men hvis vi skal tilbage til din nye, hvad vil du så trække frem der, hvor du jo har delt den i 6 afsnit? Ja, inden du siger det, så vil jeg tage en af de gamle, ja, fra 20, eller fra 18. Og det er Pontoppidan, som jo ikke er just er berømt for at skrive poesi. Han er berømt for sine meget store romaner. Men han skriver jo på sangen, det lyder som et eventyr. Et sagn fra gamle dage. En røde datter dybt begræt er kommet frelst tilbage. Og selveste Thomas Lau skriver melodi til den. Jeg skal ikke synge den nu, men det lyder som et eventyr, et sagn fra gamle dage. En røvet datter, dybt begrædt, er kommet frelst tilbage. Det var altså sønderjyderne, der nu pludselig, men 2 år efter, i 1920, så er genforeningen, hører Danmark til. Altså den del af Sønderjylland, den sydligste del, den fik vi jo ikke med. Og det er vi også mange, der har sagt siden, at det var måske meget godt. Allerede i 1901,
så skriver L.C. Nielsen, som er kendt for at have skrevet en række fremragende danske sange, og L.C. kendes ret meget. Han skrev den her sang, det hedder, så vil jeg sige, en af dem, jeg elsker, når du vil gerne have, jeg skal sætte fingre på et eller andet. Jeg ser de bølyse øer ud over havets bris, så skært og skønt i solen, som aldrig jeg har set. Jeg vil det, og så videre, og de ligger der. Ja, der er det kun så kort fra grænse og til grænse, men dette land er vores. Min gamle sanglærer, Axel Schütz, sang jo denne sang, og ingen har sunget den, som han. Jeg har sunget den utallige gange og indspillet den, og den er med her. Men jeg indrømmer blankt, at når det er Axel, der synger, ja, så løber det mig koldt ned ad ryggen, så godt er det. Ja, han var fantastisk. Det var lige et par af de helt gamle sange. Der kom jo også sådan en af en seminarielærer i Tønder, der i 22 skrev om landet derude i marsken. For en fremmed, barsk og fattigt er vort land. Men rigt på minder for dets børn, og fuld af skønhed, her plovhjernet guldhorn finder. Det er jo antydning af, at vi fandt guldhornene i Sønderjylland engang. Og det er en stor sang, som er sunget, og vi har sunget utrolig meget i Sønderjylland. Den har jeg også altid sunget alle mulige lejligheder. Men der er jo en, der især er. Ja, der kommer en her. Det haver. Det haver så nylig en regne. Det er stormet og pisket i vor lån. Frø og ugræs er fyldt over hegne. Og på nakke og lås for vor mån. Årets løb har sin lov. Der er blevet lyst i vor skov. Ak, hvor kort indtil alt er stormens ro. Og med de mange gode vers skrevet af Ottesen, Johan Ottesen, som også boede i København egentlig, men som i 1890, i anledning af nogle sønderjyders besøg i København, satte sig ned og pludselig skrev om det her, det haver så nylig en regne. Ja, jamen, hvor havde han det fra? Jamen, det har han da ikke fra sig selv. Det er jo en gammel sønderjysk folkevise, en kærlighedssang, om nogle to unge elskende, der synger til hinanden. Og nu tager han pludselig disse ord og bruger dem. Og disse fantastiske ord, som ender med lige ej ud af spor. For vi kender det ord, det har slet ingen hast for dem, som tror. Det er som alle sønderjyder. Ja, det blev forbudt dem, men de sang det jo skjult, hvor de kunne overalt indtil 1920. Og de synger det som end den dag i dag. En meget stor sang i hele den danske sangtradition. Og det er bare en mand, der sætter sig ned i København og siger, nu skal jeg digte en sang om, hvad der er sket i Sønderjylland. Sådan tror jeg, mange sange kommer lidt tilfældigt til. Så skriver man jo en masse ting i anledning af genforeningen. Ja. Og der må vi jo ikke glemme, at Rode, Hellige Rode, sætter sig ned og skriver et stort drama, som Carl Nielsen sætter musik til. Det hedder Moderen, og vi må jo nok sige, at vi har på mange måder, ja, jeg har glemt det, hvad er det i dag. Men der står nogle sange, som en rejselysten flåde indleder det, og den står i højskolesangen, og den kommer ikke ud sådan lige med det samme, tror jeg kan sige. Og der står også, min pige er så lys som rav, og Danmarks skyldne vilde. Og der står den meget store sang, som jeg er med på pladen her. Så bitteren var mit hjerte, så mødig var min fod, så syg og ensom var min sjæl, da jeg ved målet stod. Den er sådan en stor koncertsang. Den egner sig ikke rigtigt som folkelig sang. Men det synes, vil du gerne høre om de sange, der kom under krigen? Ja. Ja, og der har jeg jo allerede vist. Ja, vi skal da lige tage den her. Der rider en konge. Det er Poul Sørensen. Digteren Poul Sørensen, der skriver om Christian den 10. som red gennem Københavns gader. Og ja, den er skrevet op til fødselsdagen, 26. i 9. 1940. Jeg kan aldrig huske den, for min mor har fødselsdag den 26. i 9. Så den Christian, den har blevet også fejret hjemme hos os. Og jeg har her et par billeder af netop af
kong Christian den 10. Det der, det er ikke så godt. Det her, det er meget sjovt, og du har fået det bagefter, og fotografere det måske. Der sidder en lille pige der på en arm. Jamen, det er jo morsomt. Det er selve dagen, 26. september 1940, og hvem sidder der på armen af sin mor? Ja, det gør min kone Bente. De var taget ind for at overrække kongen blomster. Og hun fik også lov at række dem op til kongen. Og hun kan huske det nu, den dag i dag, for hun kunne huske, der sad en lille pige ved siden af hende, som sad og bed i blomsterstænglerne. Det syntes hun ikke om. Så den historie har vi. Så det her fine billede, som min svigerfar tog, mens de rakte op til kongen. Ja, det er et rigtig fint lille billede, det må man sige. Så det er jo et godt minde i vores hjem. Det kan du godt ringe ud. Så den sang, den har jeg også sunget utallige gange. Hvad med under befrielsen? Er der ikke nogen der blandt andet Kai Munchs? Jo, der er masser af sange, de kommer her. Men vi skal jo lige have med, at Morten Nielsen, den unge helt, kan vi sige det? Ja, han var modstandsmand, men dør i 44 på grund af et vådeskud. Han når at skrive mange digte inden den tid, og han skrev mange lyse digte og kærlighedsdigte. Men han skrev jo altså også en række digte, som danskerne i disse år tog tilsat. Det er blandt andet den, der hedder fra 44. Det mørkner i vort år. En høstlig himmel stråler tændt, men nogen faldt omkuld nu imod den grå cement. Her har han skrevet de danske frihedskæmperes kamp og sang. Det var Morten Nielsen. Og vi har en stor digter, som vi ikke må glemme. Det er blandt andet jo, at Halvdan Rasmussen begynder netop at skrive i disse år, og samtidig med Otto Gelsted. Otto Gelsted skriver sin sang om netop på dagen 9. april i 40. De mørke fugle fløj ved gry med motorstøj i eskadriller over byens tage. Der så vi og forstod, det gik i hjertets rod, at vi fik trældommens bitre brød at smage. Og det gjorde vi jo i 5 år. Men der var mange flere vers på Nylund, der skrev til mig. Der var 9 vers, men de tog de fleste væk og gemte 3, som besættelsesmagten ikke kunne sige noget imod. Dem kunne man trykke, for de andre, de var alt for skrabbe. Sådan er det. Jo, og så er det jo altså Tøger, nej, Halvdan Rasmussen, der hen imod slutningen af i 44, på samme måde som en Kai Munch skriver lysere sang, så skriver han om, men det bliver aldrig stille efter stormen. Og han får Poul Hamborg til at skrive en meget smuk melodi til dem. Men Kai Munch skrev et par sange. Ja, Kai Munch. Her. Ja. Om stjernen, der lyser. Ja. Skal jeg lige tage på toner der? Ja. Der skinner et lys fra en stjerne igennem natten herned. Der lyder en tone fra himlen til jorden om fred, om fred. Og så skriver han 3 vers til om denne ensomme stjerne. Den skal blive ved med at lyse til jorden, for den skal give os håb. Vi kan jo i dag slet ikke rigtig sætte os ind i, hvad de her ord har betydet for danskerne under krigen. Hvilken trøst det har været for dem. Ja, vi er jo nu i gang med sangene, som især var, du var med under besættelsen. Hvad vil du fremføre mere der? Ja, nu sluttede jeg jo netop med, eller jeg sang, jeg skal kende et lys fra en stjerne. Og det er fra 1940. Ja. Så Kai Munch har jo viser håbet på det her tidspunkt. Men han kommer jo meget senere med en sang, samtidig med at han skriver Den Blå Anemone. Og det er den, der de hedder De Bygger Høfter. De bygger høfter ved Vesterhavet. De lidetalende jyske mænd, dem kendte han jo. Så meget land har det hav begravet, at de fik lært nu at slå igen. Se, nu har vi de her fiskere, hvis man har læst Erik Bertelsen og andre af de digter, der er skrevet om de jyske fiskere, så ved vi jo, hvor hårdt et liv det var.
liv derude på vestkysten. Det begyndte jo med, at Blikker var den første, der faktisk skrev rigtig om dem, hvor hårdt det var. Og der findes virkelig fremragende romaner, der skildrer dem. Nu tager Munk det her tema op, og han siger, de bygger høfter ved Vesterhavet. Sandheden var jo, at de byggede bunkers, og det var han ikke glad for. Han skrev jo og talte meget imod de danskere, der tillod sig at arbejde for besættelsesmagten. Men så skriver han den her sang om høfterne, i stedet for de her lidetalende jyske mænd, som de byggede høfter. Det er jo fremtiden, som vi skal tilbage til. For der lærte vi, der i sprøjt og frode, det er vores forsvar at slå igen. Vi lever ej på tyrannens nåde, for vi er frie og vågne mænd. Det var jo ikke noget, der rigtig kunne tillades af besættelsesmagten. Og danskerne fik det jo også først rigtigt at læse efter krigen. Sådan var det jo. Men der var jo også sange, der sagtens kunne synges. Og der kan jo ikke være med at tage den her frem. Jeg vil vise jer billedet lige før. Men den blev utrolig populær under krigen. Et flag af små kyst i modvind. Ja, det er lige en sætning, der har jo givet utrolig meget diskussion. Men det er jo klart, hvis ikke der er noget modvind, altså noget vind, så er et flag jo ikke smukt. For hans digteren siger jo også, at det et flag, som ikke hænger i vind, det hænger slapt ned fra sin stang. Det er der ikke ret meget ved. Nej, et flag, det skal have storm, for vi kan kende det sjæl og kende. Det bliver så til en flamme, dette flag, et levende råb. Og sådan var vel flaget også, og der var der besættelsesmagten nåede jo ikke at forbyde os at bruge det danske flag. Så jeg tror nok, der var mange, der fik flagstænger under krigen. Det var så Poul Sørensen, som sagt, der skrev ordene, og Emil Resen skrev så denne ret gode melodi. Det er jo sådan noget, der så ikke synges mere, men som jeg synes jo også fortjener at ligesom gang imellem og blive taget frem. Ja. Men det er selvfølgelig en sang over alle sange, som altid bruges, og som, ja, vil aldrig glemmes, fordi den, ja, det er jo enkle ord. Det er en korsfarersang. Christian Richardt skriver, altid fredig, når du går. Og I unge mennesker i dag kan nok overhovedet ikke forestille sig, hvad det betyder. Men vi ved jo, når vi begraver ældre mennesker på vores kirkegårde, så den sidste sang, der synges derude ved graven, det er jo tit altid fredig. Det var altså en korsfarersang, som Christian Richardt skrev. Men den passede også til en melodi, som Weiser havde skrevet, nemlig altid fra, vi skrev af sine aftensange, og nu kunne den synges på den, og det har Richardt måske nok gjort med vilje, for han vidste, tager man en melodi, der er kendt, så er der også andre, der vil synge den. Altid højlig, når du går, veje Gud tør kende, selvom du til målet når, først vid verdens ende. Ja, disse små, korte ord, alle der har set filmen med krofolket deroppe i Randers. Vidsten. I Hvidstensgruppen ved jo, hvor meget sådan en sang kunne komme til at betyde. Og jeg måtte også indrømme, at jeg var jo der i 85. Der var jeg jo i England, i London, og synge, fordi man ønskede i den danske kirke at festligholde denne højtidighed. Det var ikke som inde i København, hvor talerstolen blev bombet med jeg ved ikke hvad, fordi vores statsminister stod og talte. Sådan foregik det ikke i London. Der var en anderledes stemning, skal jeg love for, da man fejrede 40 året for Danmarks befrielse med de gamle SOE-folk, og der var folk, der spillede i sækkepiber, kirken var stuende fuld, og der var stor reception på ambassaden. Det var meget spændende. Jeg var engageret til simpelthen at synge en hel masse sange i kirken, og havde min guitar med sang også til klaver en række af disse gode danske sange,
Det var rigtig spændende. Hvad var det klar, så? Der skulle man også høre altid. Rigtigt, ja. Jo. Jeg har jo også et afsnit, der hedder noget om disse gode danske sange, der blev sunget, og som man gerne ville synge, fordi det ligesom hørte tiden til. Og hvad var det så? At den er delt op, min spade, i en række afsnit. Og det er jo altså endelig de der sange, som alle sang om danske sange, som vi har holdt af, og som aldrig går af mode. Danmark fra hav til hav, har jeg kaldt afsnittet. Og det er blandt andet sådan en som, der dog paradisen min fædrende jord, med Åse og Aure og Eng. Ja, hvem synger den i dag? Jeg ved det ikke. Den har musik både af Carl Nielsen og også andre, og det er jo en utrolig flot sang. Og det er deres, hvad skal man sige, en sang fra 1916, hvor der i 1905, hvor Aukær ligesom foregriber det, der kan ske i Danmark. Han siger, at livet i Danmark er jo måske et fattigt liv. Men dette liv er for os, og denne plet, hvor jeg nu står på, heroppe i Nordjylland, og kigger ud over Danmark, det er en plet, som giver mig skælvinger. Og mit ro fra den yderste dal, for både og rynke at stå og høre de kluk, de minderne små fra bækken, vi kysse som små. Det er jo meget store ord, men der er ingen tvivl om, at for mange danskere har disse sange haft en utrolig betydning. Når han siger for eksempel, velsignede land, hvor i stormværet bor et folk, som er øvet i savn. Det er folk, der har levet på disse ord, på disse digte. Om de kendes i dag, hvor det er så meget andet populært. Og det var jo selvfølgelig udmærket, at vi havde alle de der morgensange. Men jeg måtte jo notere, at så godt som ikke én af de her sange, der blev sunget under krigen, overhovedet blev sunget som morgensang, for de er glemt, de er borte. Men det her, jeg ved ikke, hvad det går til. Og jeg ved godt, at der også er tusinder af mennesker, der stadigvæk husker disse sange. Men jeg havde i hvert fald et formål, da jeg gik i gang med at lave den her plade, og det var selvfølgelig, at nogle af de her sange bør ikke stå i glemmebogen. Vores store digtere har engang skrevet meget, meget fantastisk om disse ting. Og som så ikke mindst Otto Gelsted. Ja. Er der noget der, du vil fremhæve? Ja, jeg talte jo før om den der her har hjertet hjemme. Ja. Det er jo den der med de 9 vers, tror jeg det var, som jeg blev sendt til mig for nylig. Og så er det, jeg kendte jo kun de 3, og dem var indspillet i fin tid. Jo, der var skrevet 9 vers, men han boede op i Nordsjælland, og det var der i 1940. Men de var så skrabe, så man tog ikke trykke dem, så man nøjes med at trykke de 3, som stadigvæk står i højskolesangbogen, og som handler om Danmark sådan i al almindelighed. Flittig har vi alle, selv en karrig jord, hentet op fra havet, næring til vores bor, det kan man synge for alle. Og land med sø formælet i en evig pagt, ligger du besjælet af en dobbelt magt. Dette dejlige rige, store sørige, som vi er. Jo, det kunne sagtens gå an. Her har hjertet nemlig hjemme. Og så har jeg jo simpelthen også det afsnit, som måske er værd at nævne. Ja, nemlig de stille stunder. Ja. For der har jo været utrolig mange ensomme stunder. Tænk på de tusinder af sømænd, der sejlede for de allierede under krigen. Flere tusind danske sømænd var engagerede. Måske har nogle af dem en gang imellem fundet en sangbog frem og tænkt og i stille og ensomme stunder sunget toner af, ja, pikker. Ja. For eksempel den her. Ja. Yep. Sig nærmer tiden, da jeg må væk. Jeg hører vinterens stemme. De også jeg er kun her på tryk og haver andestens hjemme. Ja, den her var sunget utrolig mange gange, og sunget meget bedre, end jeg gjorde lige nu. Men at disse ord, som
Det sidder fast herinde i hvert fald. Jeg vidste længe, jeg skal derfra. Det er jo de sange, som enhver, der ved, at døden nærmer sig, kan synge. Og han kan også sige, at jeg skulle have sunget lidt mere måske. Og han kunne også sige, jeg ville gerne i Guds natur med frihed spændt mine vinger. Jeg ville gerne fra højde sky, ja, udsendt de glade og sange. Alligevel, siger han blikker så, til en smule trøst, der ud af fængslet titter. Det er jo ligesom danskerne sad der under krigen og kiggede ud af fængslet. De er jo blevet stoppet i al deres gerning. Jeg kender, jeg har jo sangerkolleger på Kongelige Teater. Jeg kom der i 65. Mange af de store sangere der, de skulle jo have været ud og synge fra 40 til 45. Det kom de ikke. Og så var det måske i 45, så var det for sent. Så var de blevet for gamle. Det brændte ikke bare dem, det brændte utroligt mange digtere og mange andre. Men Blicher siger, så nu skriver jeg en sang her, og så lyt du vandre til denne sang. Du kom du bare nærmere, og det er sidste gang, jeg nu skal kvæde for jer. Og for mig vil jeg for som ret snart i kvæld, at mit gitteværk vil briste, men jeg vil nu klide et ømt farvel. Ja, måske det bliver det sidste. Næsten med smil på læben. Det er, for Blicher er det jo blot den lille lærke, der er spærret inde i et bur og sidder der og ikke kommer ud. Det er trækfuglen, som er spærret inde. Den står som indledningsdigt til hans store samling af trækfuglesange. Så, men jeg havde jo også mange det andre med i den stil der. Ja, lige netop. Ja. Og det er ikke, jeg vil ikke synge den, men bare her vil Tias, her vil Bias, her vil Bias, hos svage sind. Hvis skal du vente? Ja. Det er meget stærke ord, som Brorsen, der sad dernede i Ribe, udtrykker i denne sang. Brorsen er jo født nede i Tønder. Og var præst i området og bliver til sidst udnævnt til biskop. Brorsen havde i virkeligheden et meget hårdt liv på grund af sin familie. Han havde to brødre, der også var præster og blev kendte folk. Men det daglige liv har været strengt dernede i marsken. Men han skrev jo også disse meget stille sange, pietistiske. Men den her, her vil tis, her vil pis, den synges jo hvert eneste forår i Danmark. Der er mange, der gentager ordene. Kom min due, lad dig skue, lad dig skue med olieblad. Kom nu forår, ikke? Se, nu er stunden næsten op runden, næsten op runden, som gør dig glad. Kom min due, lad dig skue, lad dig skue med olieblad. Det er sådan en trøstesang til alle dem, der sidder i vinterens kulde. Altså danskere i dag, jeg aner jo ikke, hvordan det var vinter i gamle dage. Nu har jeg lige siddet faktisk og læst Erik Bertelsens fire romaner, der over fra Vestkysten, skrevet fra 1890 og så til 1914, hvor første verdenskrig bryder ud. Jamen, hvor disse mennesker har lidt, og hvordan har vinterne været, og de ikke havde mad, ja, så kunne de hente en fisk hjem, men det har været strenge tider. Så kan vi sige, jamen, du har jo selv, Erik, du har jo selv levet under 2. verdenskrig, hvor der jo også var trange tider for mange mennesker. Jeg må så sige, at jeg var så heldig at bo på landet. Jeg har en far, der var lærer og stor havemand. Så hele det der hus, han havde bygget til grøntsagerne, det var fyldt, når vinteren begyndte at komme. Så min mor kunne altid gå ned og hente kartofler, grøntsager og porrer og så videre. Og så var det jo også, når man boede på landet, så var det ikke så svært. For det var ikke så svært at få fat på en stakkels gris. Der har været folk inde i danske byer, som har haft det meget strengere under krigen. Havde man ikke også som lærer nogle fordele? Det ved jeg ikke, om man havde. Men jo, altså læreren, han havde jo... Ja, jeg må også sige, at vi boede i et gammelt koldt hus. Det var egentlig... Jeg var egentlig vant til mad og tage tykkebukser og sweater på. Ja. For den her gamle skole der, hvor inde i, midt i altså Sydjylland, mellem mig og Holsted, ja... Det kunne godt være koldt. Ja. Og vi havde nogle forfærdelige kolde vinter. Ja. Jeg har også taget kirkeklokke med. Ja. Af Grundtvig. Kirkeklokke
Ej. Er skrevet af grund af, at han boede ude i Bakkehuset i 1845. Ja. Og det er sådan en sang, som jo i dag bruges også til mange begravelser. Det tror jeg slet ikke var Grundtvigs mening. Det er jo sammen med, det var heller ikke Blevets mening, at vi skulle synge så nærmere tiden ved begravelser, men det gør man jo. Og disse skikke kan man jo ikke fjerne. Men Grundtvig skriver om mindet med kirkeklokken mellem Elden og Malme, som ej til hovedsteder støbtes du, men til den lille by, hvor det tørstrind og barnet græder, og en byses blidt ved vuggesang. Det er nogle utrolige smukke vers, og det er jo stadigvæk en sang, der synges meget i dag, og yndes af folk. Men der er jo en, vi i hvert fald må have frem, det er jo Kaj Munk. Ja, hvad var det dog, det der klart. Skete? Altså, den var jo og bliver stadig. Kaj Munk skriver den faktisk i 43, ja. Hen ved nytårstiden. Og den bliver også offentliggjort, bliver sendt til en lang række af hans venner. Men det var jo ikke en sang, som kunne trykkes i den forstand. Så den var et budskab til gode venner. Men alle vidste jo nu, at det gik dårligt for tyskerne, og at det måske nok skulle komme lysere tider. Men i hvert fald, så er det en sang, der har haft utrolig meget betydning for mig. Jeg var så heldig, at jeg lærte Kaj Munks kone at kende, Lise derovre, i Vedersø. Og jeg har besøgt hende 3 gange, og siddet i en stue, og jeg har talt med hende, og jeg har overbragt hende den her plade i 85. Skulle hun da have den, hvor den blå anemone var med. Og jeg vil ikke sige, at vi i den dag drøftede den sidste sætning. Du lille anemone, hvor er din skaber stor? Fordi i dag synger man jo, hvor skaber. Jeg synger stadigvæk din. Og det er altså fordi, sprogligt kan jeg ikke lide det der, hvor er vor skaber stor? Hvor er din skaber stor? Kan man nok oprindeligt skrive din? Og så kom det til, at som står i højskolesangbogen nu, hvor er vores skaber stor. Men det er den herlige sang. Jeg tror lige, jeg skal tage en tår vand. Den skal stå her, så kan jeg lige få lov at smage på det. Ja, den blev skrevet i 43. Og så har jeg lavet i en harder melodi til den i 54. Ham har jeg jo også kendt. En dejlig musiker. Hvad var det dog, der skete? Mit vinterfrosne hjertes kvarts og smeltes ved at se det den første dag i marts. Hvad gennembrød den sorte jord og gav den med sit sorte flor i sænka himlens tone. Den lille Anne Mone, jeg plantede der i fjord. Ja, den er smuk og bliver stadig sunget. Men min stemme er nu ikke, som den var engang. Så man kunne så i stedet for at gøre det, at man lægger den her CD på, og så spiller den en friskere udgave. Ja. For jeg er jo ikke nogen ung mand længere. Nej, men du jeg kan synger med de få toner, jeg har tilbage. Men vi skal også lige have afsnittet Endelig Fri, altså Danmarks Befrielse. Ja. Og hvis vi skal... der er det den en Lærke Lette, der... Det står jeg jo frisk for at citere fra. Den der en vinter lang og mørk og hård. Ja. Hvad vil du sige om det? Den står den sidste, der næst sidste, der står på pladen her. Det er det er jo en sang, som bliver skrevet et stykke tid før frihedsbudskabet lød. Ja. Den blev simpelthen bestilt hos Svend Møller Christensen af Frihedsrådet, om ikke han kunne skrive en frihedssang. Og så skulle Knud Risager skrive melodien. Og Risager skilede med det samme til Marseillaise. Man kan lige så tydeligt høre, at han har taget rytmen og taget det hele og brugt det. Og jeg spillede den så ind, og det var med klaver. Den egner sig ikke for guitar. Og det var meget sjovt at synge den, men jeg må indrømme,
det er jo ikke mange gange, jeg har sunget den gennem årene. Fordi det er jo ikke en sang, der længere er elsket. Den er krigerisk. En vinter, lang og mørk og hård, de fem forbandede år, har knudet landet i sin favn med kulde, sult og savn. Det er jo ikke noget, vi synger i dag. Nej. Men det er en ganske flot melodi, som Risager, der i inden freden bryder ud, har skrevet. Og den lå fuldstændig klar der i 4. maj 1945. Og der er det så, at apotekeren derovre i Kolding, Mathias Christensen, han skriver sin En lærke lette, og den bliver først skrevet, da budskabet lyder. Ja. En lærke lette og tusind fulde, og så er så luften en vel af sang. En lærke lette og tusind fulde, og straks var luften en vel af sang. I tusind tårne tog til at tone, og fyldte luften med klokkers klang. Og byer blomstrede i rødt og hvid, for det var forår, og Danmark frit, og Danmark frit. Ja, det er store ord også, og så med utallige gange, og synes den dag i dag. Ja. Det man kan høre på i radioen, folk holder af sangen, og det er vel ikke de fineste, ja, han er vel ikke verdens fineste digter, men det er så håndgribelige, og det er så nænsomt også om danskerne. Og det var jo en morgen som tusind andre, og ingen morgen i tusind år, og da Danmark vågnede med klare øjne til glædestimer og frimandskår. Og landet lyste fra sund til kvits, for det var forår, og Danmark frit. Jeg har jo selv oplevet den der aften. Ja. Jeg husker, vi løb derhjemme ved skolen i Sydjylland der. Vi havde skolen fyldt med tyskere, skolen var besat, men det var ikke sådan de her grønne soldater, store og mægtige, nej, det var gamle mænd, og det var så unge drenge på 17 år, fordi de andre soldater, de var ikke, i hvert fald ikke i Jylland som besættelsestropper, men de blev lige så glade, da vi stod hen ved bageren, og han lukkede vinduet op, og vi hørte radioen derinde, og hørte budskabet ud af vinduet, for vi børn, vi legede jo bare, spillede bold eller et eller andet. Og så pludselig så var der fred i Danmark. Det er klart, sådan noget, ja, jeg var jo, jeg var 8 år, ikke? Jeg har 7 år, jeg har husket det, som det var det i går, ikke? Og sådan nogle oplevelser, de er rare at have. Ja. Så, jo. Men hele dit kendskab og din interesse i særdeleshed for sangene vedrørende Sønderjylland, hvordan har den udviklet sig, og hvordan startede det? Jamen det var jo ikke længe før, så lå noderne den her, en lærke lette, det lå jo hjemme på klaveret hos mine forældre og mine søstre, der spillede klaver, de spillede den selvfølgelig. De var ældre end mig, de kunne spille klaver. Jeg begyndte først, da jeg var 11 år at spille klaver. Så vi har hurtigt lært den sang, og teksten den bredte sig jo, som man gjorde dengang med håndskrevne sange. Min mor og min far, især min mor var jo fra en generation, når man var på højskole, så havde man sit eget sangbog. Så skrev man sange ned. Jeg har stadigvæk hendes opskrifter liggende. Og det var sådan, det bredte sig. Og på den samme måde her, inden den blev trygt, den lærke lidt, så har den været. Jeg tror, de aviser selvfølgelig. Det var der, folk fik den fra. Det er der ingen tvivl om. Hvis vi ligesom skal til at prøve at slutte af, hvordan har du det så med, når du tænker tilbage med hensyn til, hvordan interessen har været for dansk sang? Den er jo vokset nu, ja. Og også mange gode sange er blevet sunget. Og når jeg sidder her og gør lidt vrøvl over, at jeg synes, der er nogle sange, der ikke er blevet sunget, så er det selvfølgelig bare historisk, fordi disse sange er selvfølgelig noget forældet. De er skrevet, hører en anden tid til, men vi er dog mange nu, der kan huske tiden og huske disse sange. Men nogle af dem står jo i den danske sang, som jeg også har sat på min sangbog her, som indeholder de her sange. Og jeg har også sagt, i Danmark er jeg født,
Men den danske sang, den hører hjemme på en anden plade, jeg har udgivet, så den kunne jeg ikke have med igen. Men der var jo en ny sang, hvis kan vi nå det, så har jeg jo et par vers fra en ny Danmarks sang, som jeg selv har sat musik til. Og den lyder sådan her. Sommerens toner er lagt i mit sind. Alle nuancer tæt farvet ind. Sansernes forråd er helt fyldt op. Alting om dig er en sang i min krop. Danmark om dig og mig. Og den fortæller sig videre om, hvordan Danmark er. Det er altså en sang, jeg har skrevet for få år siden om Danmark, om dig og mig. Og der fortælles om, hvordan vores dejlige blomster, om vores haver, og om hvordan Danmark er med kyster og med vand, og med solen, der forbrænder en sommer med flid, som vi ikke har oplevet ret meget i årtagen i august måned. Og om, til sidst om himlen, som har kærtegnet vandspejlet skin, og om lydbølger og skumsprøjt, der bærer sig vildt. Sådan en sang fik jeg overdraget for få år siden, og så satte jeg musik til den, og jeg har sunget den utrolig mange gange, og den går egentlig til klaver, så jeg prøvede at antyde den her på guitar. Det bliver ikke særlig godt. Men det er jo en sang, som jeg holder meget af, fordi jeg selv kender digteren, og har haft lejlighed til at skrive musik også til mange andre af hendes tekster, der handler alle sammen om den danske sommer og dansk sang. Det var det. Men der er jo også en af de ting, du bliver rost for og omtalt for, det er jo netop, at du har kombineret den danske sang med guitar. Hvordan startede jo, det? Jo, og det gang var det jo. Jeg tager da stadigvæk ud og synger lidt, men ikke så meget, fordi I kan jo være sammen. Det er ikke så flot, som det var engang. Det er sjovt, det er herligt, og vi har nogle vidunderlige sange, og jeg sidder og synger dem hjemme i stuen, og nu har jeg fået lov at synge dem her. Og der er også nogen, der sender ud. Og jeg sang den også hen i Jakobskirken for nylig, da vi havde det første arrangement efter det her skrækkelige corona, vi har haft. Og jeg fortalte om den her CD, og fik sunget mange af de gode sange her. Så det dejligste for mig i dag er selvfølgelig at synge til klaver, fordi det her med instrumenter, det forfalder jo også lidt med årene. Det er ikke helt som den gang, hvor man var hjemme. Men en anden ting, hvordan har du oplevet året i år på grund af corona? Netop hvor det blev, at man begyndte at synge sammen og morgensang. Hvordan? Jo, vi sad der troligt hver morgen. Og jeg også kender ham en lille smule, skrev til vores søde kunstner der sad sammen med danskerne og gjorde det utrolig godt. Og kom meget vidt omkring. Fordi det er jo klart, der er mange, mange nye sange, som er meget mere populære i dag. Men han havde jo altid en gammel sang med, og det satte til min generation nok pris på. Han havde også nogle af de sange, som jeg selv har elsket at synge, men som vi ikke har med her, nemlig de populære, der kom samtidig efter krigen. De utrolige, der var slager og alt sådan noget, det sang vi jo alle sammen. Det her har jeg ikke beskæftiget mig ret meget med. Men jeg har jo sunget Kaj Munchs Sæt gramofonen i stå, min ven. Sådan nogle ting har jeg dog dykket ned i. Men ellers mit har jo mere været de der lidt mere seriøse danske sange og viser omfattende også Bellman, som du ved. Ja. Jamen tror du, at det her halve år jo ligesom har gjort, at der er nogle tanker, der er dukket op hos den enkelte? Det er godt, du siger det, for jeg tror faktisk, det har sat en hel masse i gang. Det er jeg næsten helt sikker på. Det kan jo ikke undgås, når et medie som Danmarks Radio går ind og virkelig opdyrker til det her. Så vil det betyde noget. Så vi kan hilse. Nu skal vi jo se højskolesangbogen. Den blev jo lavet færdig inden, formodentlig ganske helt lavet færdig inden alt det her det kom. For den skal udgives nu, og den må være blevet trykt i foråret. Men den ligger der om kort tid, så kan alle købe den. Og så jeg tror ikke, det står et ord om corona. Det tror jeg heller ikke. Men hvad forventer du, at den danske sangskat liv? Tror du, at det nu igen vil blomstre op? Folk kan da ikke lade være med at synge. Vi har næsten aldrig haft så mange kor, som vi har nu. Nej.
Og der er mange selvfølgelig, der ikke synger. Og der er nogen, der prøver at lære dem, selvom de ikke har en tone i livet. Men jeg tror, folk har altid brug for at udtrykke sig. Folk kan jo ikke være, hvis de går ud i naturen, så mange kan de jo ikke være med at synge. Jeg gør det også samtidig, og det kan godt være, nogen, der kigger lidt meget på mig, når jeg sådan pludselig bryder ud med et eller andet. Men jeg tror, sangen er kommet for at blive den gode danske sang. Det må vi være rigtig glade for. Ja. Du nævnte jo selv det der med, at Philip Faber, han havde et bredt repertoire, og det har jo også været medvirkende til at øge interessen for den danske sang, ikke? Ja, og så dykkede han jo ned i mange film med Paul Reicher, min gamle kollega fra Det Kongelige Teater, og med mange andre, så det var altså en seriøs sang, og så var det en dag i ugen, det var især filmmelodier. Og det er jo noget, som vi alle sammen kan være glade for. Og synes, det er også noget af dansk kultur, at det holdes ved lige. De er jo ikke alle sammen lige gode, de film, men alligevel så er det jo dansk kultur. Og tænk på faktisk, hvor mange film, der blev lavet under krigen. Og det er ikke de dårligste. De turde jo godt lave dem, selvom de jo desværre ikke kunne handle ret meget om de alvorlige stunder. Ja, men det korte og lange, det var en præsentation af din nye CD, og det er jo et eksempel på, at du virkelig stadigvæk holder hånden under den danske sangskat. Ja, jeg prøver det. Og hvordan synes du selv, rejsen har været, din rejse igennem dit liv og musik? Selvfølgelig har vi siddet meget hjemme dette forår, ligesom alle andre, men det har da været fornøjelse at skrive en hel masse om det, og prøve at genopfriske alle de der gamle digter. Også prøve at lære nogle af de gamle sange igen, for jeg havde jo glemt mange af dem her, hvor jeg indrømte, fordi der var kommet så meget andet til, som jeg så har sunget. Men her til sidst vil jeg godt lige tillade mig at sige, at anmeldelsen af den nye CD har været helt fantastisk, hvor du bliver rost for din fremførelse af de danske sange på guitar. Og jeg vil gerne ønske dig tillykke med den, og sige tak, fordi du ville komme og fortælle om den. Tak skal du have. Og jeg vil håbe, at det her kan være inspirerende til, at man også får lyst til at interessere sig for vores store danske sangskat. Så vi siger tak for nu og på gensyn. Der dukker disen min fædrende jord, med rose og ære og eng, med ryggen mod syd og med tåen mod nord, den rite hvad sanger sin slæng. Dog ej for sover retfærdige søvn, de sjælden er landet i ro, men stormene går og brændingen slår på kysten med djerveste knud. Der rullede de bække så tung gennem dal, langmodigt af åen i mod, og skrider til havs i en sindig spiral, for inden den drivligt til flod. Hvor den kan glitre en sin sommerkveld, når laksen går op mod den strøm, når siverne og flæk for dukstænk i skæg, og dagen går bort som min drøm. Hvad var vel i verden det fattige liv, med alt dets fortærende tant, om ikke en plet med en dal og lidt siv, vort hjerte i skælving og bar.